Hej alle sammen. I dag har vi været så heldige at få Henrik Tandrum i studiet, og han skal svare på nogle spørgsmål om teknologiens forandring. Hej Henrik. Hej med dig. Er du klar på at svare på spørgsmål? Det er jeg. Okay, her kommer de. Hvad synes du om, at alle er afhængige af deres telefoner? Det er skræmmende, at folk er så afhængige af deres telefoner. Man kan ikke gå uden for en dør uden telefon. Det er en stressfaktor, at vi ikke kan undvære den. Hvilken virkning tror du, teknologien har på fremtidens unge? Jeg tror, de vil være mere orienteret omkring de ting, som sker i hverdagen, indland og udland. Samtidig er mulighederne uanede. Hele verden er tilgængelig grundet teknologien. Hvordan tror du, at verden ser ud med teknologiske øjne om 10-15 år? Der vil være sket meget i forhold til i dag. Jeg tror blandt andet ikke sms eksisterede. Føler vi, det går hurtigt i dag, tror jeg, det vil gå helt vildt om 15 år. Hvordan har hverdagen ændret sig? Det er svært at gemme sig i dag. Alt bliver filmet, optaget osv. Man har også svært ved at holde fri fra arbejde, hvis man ikke har selvdisciplin. Vi er konstant på, igen stressende. Hvordan har din hverdag ændret sig de sidste par år? Mere stressende og mindre nærværende til tider, men også mere orienteret. Tror du, at børnene får en bedre barndom, end da du var barn? Begrund? Nej, det tror jeg ikke. De er sociale på en anden måde. Jeg tror, de er mere dovne i dag. Tror du, at nutidens unge får en lettere barndom rent skolemæssigt? Jeg ved ikke, om den er lettere. Jeg tror måske, de har nemmere adgang til at få info om et givet spørgsmål. Bruger man redskaberne rigtigt, tror jeg, at deres viden vil være større sammenlignet med tidligere. Tak for, at du gad at bruge tid på at svare på spørgsmålene.